I denne video skal vi se lidt nærmere på nogle af de dyr, der bor i Afrika. Afrika er et stort kontinent, der ligger langt væk fra Danmark. Danmark ligger helt heroppe i Europa. Og helt hernede ligger Afrika. I alt er der 54 forskellige lande i Afrika. I Afrika har de mange forskellige dyr. Og mange af dem findes ikke i Europa eller i Danmark. Gorilla. Gorilla. Gorilla er planteæder og lever for det meste nede på jorden og ikke op i træerne som mange andre aber. De bor i de tropiske skove i midten af Afrika. Gorillaer er de største nulevende primater. Elefant. Elefant. Elefanter er de største eksisterende landdyr. De er let at kende på deres store ører og hannernes stødtænder og deres lange snabel. De afrikanske elefanter har større ører end de asiatiske elefanter. Bøffel. Bøffel. Den afrikanske bøffel findes i store dele af Afrika og er kontinentets største okse. Den kan leve i flokke på op til flere hundrede dyr. Den afrikanske bøffels livret er græs. Ørerev. Ørerev. Øreræven kaldes også nogle gange for ørehunden, og den er også en del af hundefamilien. Dens ører kan blive op til 13 cm lange. Elstyrantilope. Elstyrantilope. Et særligt kendetegn for elstyrantilopen er de lige, tæt spiralsnodede horn. Elstyrantilopen er den næststørste nulevende antilope, og en voksen antilope kan veje mellem 500 og 600 kilo. Krokodille. Krokodille. Krokodiller er et krybdyr, og de har eksisteret i over 83 millioner år. Krokodillen er det nulevende dyr, der er nærmest beslægtet med fuglene. Afrikansk vildhund. Afrikansk vildhund. Den afrikanske vildhund er en del af hundefamilien, men som navnet antyder, er den i modsat til de hunde, vi kender i Danmark, ikke tam. Den afrikanske vildhund lever i store dele af Afrika. Næsehorn. Næsehorn. Det hvide næsehorn er det tredje største landlevende pattedyr. Kun flodhesten og elefanten er større. Grib. Grib. En grib er en ådselsædende rovfugl. Det vil sige, at den ikke fanger deres bytte som andre rovfugle, men derimod kun spiser dyr, der allerede er døde, som for eksempel resterne af løvernes bytte. Zebra. Zebra.
Zebraen er kendt for deres hvide og sorte striber. Hver zebras stribemønster er unikt, hvilket vil sige, at der ikke er to zebraer, der har de samme mønster, ligesom vores fingeraftryk. Serval. Serval. Servalen lever især af fugle. Dens bagben er længere end forbenene, hvilken giver den en rigtig god springkraft. En serval kan springe op til 3 meter. Ørkenrev. Ørkenrev. Som det fremgår af navnet ørkenrev, lever denne ræveart i ørkenen, nærmere bestemt i Nordafrikas ørken. Ørkenreven er den mindste ræveart. Bonobo. Bonobo. Bonoboen er også kendt som pygmæ-chimpanse eller dværg-chimpanse. Og en af menneskeaberne. Sammen med chimpansen er bonoboen menneskets nærmeste slægtning. Kæmpepindsvin. Kæmpepindsvin. Dele af pindsvins krop er dækket af lange børster og pigge. Piggene kan blive op til 50 cm lange og har en forsvarsfunktion, og de kan brække af og gennemtrænge en angribers hud. Piggene er ikke giftige, men det kan være meget smertefulde, selv for leoparder og løver. De advarer andre dyr om ikke at angribe ved at rasle med piggene. Grøn markat. Grøn markat. Markatten lever sædvanligvis i træer. De er altædende, men spiser hovedsageligt frugter. De lever i mange områder syd for Saharaørkenen i Afrika. Vortesvin. Vortesvin. Vortesvinens hjørnetænder kan blive op til 60 cm lange. De bruger tænderne som våben eller som graveredskab. Papegøje. Papegøje. Der er over 390 forskellige papegøjearter. De fleste papegøjer har farvestrålende fjerdragt, og nogle arter er i stand til at efterligne mennesketale. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, ville det betyde meget, hvis I kunne like videoen og abonnere på kanalen. Vi ses næste gang.